Vi gick bara förbi och så såg vi det här mattåget. Ja, det kom en man. En man kom och så frågade om vi ville äta. Are you with me? Det bliver super godt. Nu har vi arbejdet på det en hel uge, så det er fedt endelig at være her. Og det er fedt, og så mange mennesker, der allerede står på herude. Og der har ventet folk, siden vi kom kl. 5, så det er jo helt fantastisk, at folk er med på det. Så spiser vi! Smager det af Danmark? Ja, jeg synes jeg. Butterdejen og bacon. Der er fyldt med kokke, og så finder jeg så ud af, at der er kokkefestival snart her. Nu har jeg kun smagt sådan en her, smager sådan lidt af oppuffet brød. Lidt af kage med leverpostej i. Synes jeg, det smager i hvert fald. It's tasty and yeah, Danish pastry. Tasty Danish pastry.